Oh, yeah. Jeg er sikker, hvis man døren skal åbne dig. Jo, de skal bare have fri. Ja. Den der grønne en, den, skal den hænge, eller hvad? Den stod bare lige foran døren. Er det for en grønne? Jeg var med med. Ja. Det var fordi, jeg kunne ikke komme ind med den. Men jeg har jo ikke givet mig noget. Nej, det skal jeg sikkert ikke have. Gik det okay med dem i går? Ja, de lagde sig til at sove, efter du var gået. Åh, det var godt. Og så kiggede vi lige ind til dem i går. Sidst på dagen, først på aften, kiggede vi ind til dem igen, og der var ikke noget. De var bare helt stille og roligt. Hej gutter! Hej gutter! Hej gutter! Hej hej! Hej hej! Hej hej! Hej, hej. Jeg ser Mia, hun står og kigger på hegnet som om hun gør. Du burde simpelthen godt have lukket ud. Hvor er du god, Maja. Igen. Og hønsene, de skræftede, og de går rundt og fyrer på en hånd. Sådan. De fløj alle sammen. Hop det. Ja, så gutter, skal I have noget morgenmad? Ja. Ja, sådan kan de godt lide at gøre med grenen der. Det er meget normalt. Ja. Yeah.
der går jo ingen vand, venner.
tomato. Help. Yeah. Concerned. Come here. No. Come here. Yeah. Yeah. Sure did. Yeah. Sure did. First tomato time. Yeah. Yeah. Sure, sure. Yeah. Oh, yeah. Ah. Oh, boy.
Ja, ja. It's okay. Mila, you brave. Did you find anything? Nope. All right. Makes a smile. Oh, Mia. Yeah. Yeah. Mia. Yeah.